last track of this week's podcast already. It's Ernesto versus Bastian. På fredag er der Fight Night hernede i CSA, og som altid så til frem til et spændende event med masser af gode kampe, både thai-boksning og MMA, og CSA stiller, som vi plejer, et solidt hold af velforberedte kæmpere, både i MMA og thai-boksning, så vi har trænet virkelig hårdt til det her, vi glæder os rigtig meget til på fredag, hvor vi skal i ringen og se, om træningen dur til noget. Så vi håber, I kommer og ser showet. Det er kun 100 kroner i en gang, så alle kan være med. Næste fredag skal jeg have min anden kamp. Og jeg er i gang med at træne rigtig hårdt. Og ja, virkelig klar til at give det gas. Det er gået 6 måneder siden min første kamp. Og nu er det tid til min anden. Det har været en rigtig lang 6 måneder med skader og influenza et par gange og alt mulige ting. Og nu giver jeg det gas og træner hårdt. Og på de 27. november klokken 6 skal jeg ind i ringen her i CSA. Jeg håber, I kommer ud og se mig. Jeg skal bokse her den 27. november til CSA Fight Night. Jeg håber, der er mange, der kommer ind og støtter mig og de andre CSA-kæmpere, for vi har trænet hårdt. Det er min første kamp, og jeg glæder mig meget til at komme i ringen. Rigtig flot arbejde, ja. CSA stiller 4 kæmpere næste fredag. Vi er super klar, vi løber på styrketræner, træner hver dag, og gjort alt, hvad vi skal. Vi har gjort vores hjemmearbejde ordentligt, så nu er det bare at glæde sig til på fredag, og det gør vi, og vinde. Sådan arbejde, kom, op med hænderne. Hej, jeg hedder Alex, og jeg er thai-bokser her i CSA. Jeg har været ude at rejse et stykke tid i udlandspraktik, men nu er jeg vendt tilbage. Og jeg har trænet hårdt op til den næste kamp, som der kommer til at foregå til CSA Fight Night, nu på fredag den 27. Det bliver sjovere at komme ud nu, og jeg havde en boksekamp i sommer, og der er så mange MMA-kampe, men lige få noget mere ringtid inden adrenaline her til februar. Så nu er jeg kørt sådan nogenlunde hårdt på, og vægten er begyndt at komme nedad til forhåbentlig at kunne kæmpe minus 77 til adrenaline, så det gør det lidt hårdere det her. Så men nu vil jeg se, det bliver jo en kompetent modstander, så masser af erfaring på den stående del, så det kommer forhåbentlig til gode, når MMA-pro-debuten kommer her. Vi glæder os rigtig meget til Fight Night her i CSA. Alle vores kæmper er top-tunede og skarpe, så vi må se, hvad der sker. Se Fight Night!